Vi vil gerne vise jer en lille video om, hvordan man bruger redigeringsprogrammet iMovie. Okay, du starter med at gå ind på din app. Her er alle dine videoer. Hvis du gerne vil have en ny video, så trykker du på den her. Så kan du så vælge forfilm eller film. Men nu vælger vi altså bare film. Når du når herind, så kan du vælge et tema. Du kan selv vælge munter, eller noget, der hedder neon, eller en rejse. Men vi plejer bare at vælge enkelt, fordi den er bare enkelt. Så trykker du herop på opret, og så kommer du herind. Og så kan vi så se, at vi kan starte med, at hvis du gerne vil have en film ind, så trykker du der. Hvis du så gerne vil have en voiceover, så kan du så trykke på den her lille mikrofon. Og så laver det så voiceover. Men hvis vi så gerne vil sætte noget ind, så kan vi så sætte din video ind her. Du kan sætte dine fotos ind her. Og så kan du så sætte noget lyd ind. Hvis vi tager os med at sætte en video ind, så kan vi så... hvis vi bare siger, at vi sætter en tilfældig video ind, så kan vi jo sige, at vi sætter måske den her ind. Og så kommer den frem hernede. Og så kan du så trykke på den, og så kan du forkorte den eller hvad. Hvis vi så sætter en til video ind, så gør vi bare lige sådan her. Når du så har fået din video ind, så kan du trykke på din video her, hvis du nu vil have den her video. Så kan du enten sætte, altså her hvis du trykker på den lyd, så kan du skrue lyden op og ned, alt efter hvor højt du taler. Og så er der en, der hedder titler, hvor du kan skrive noget til videoen oppe. Så kan vi lige skrive, så står der, så kan vi lige skrive et eller andet, man gerne vil have stående, og så står det der hele videoen igennem. Så er der også noget, der hedder filtre, hvor du kan ligesom vælge, hvad for en farve det skal være. Og så kan du også bare trykke intet, hvis du gerne vil have det. Men det andet klip, det er kun det, der foregår på det der klip. Det andet klip, det vil blive ved med at være det samme klip, som du hele tiden har gjort det til. Hvis du nu gerne vil have den her til at gå, så kan du trykke på den, så det ligesom er den, du handler om. Så kan du så trykke på hastighed, og så kan du så trykke den, så den bliver hurtigere eller langsommere. Nu siger vi bare, at den skal være helt hurtig. Så nu er den bare sådan helt hurtig, den her. Men den er stadig helt normal. Så den her overgang, det er jo den her i midten. Hvis du gerne vil have den, fordi lige nu så går den overgang af sådan her, så den går ind i hinanden. Men vi vil så gerne have, at den bare skal være ingen, så den bare ser sådan her ud. Så sådan gør vi bare. Nu har vi den her video som eksempel, så hvis du trykker på den, så står der handlinger her. Så kan du enten, hvis du føler, at det her stykke, det forreste stykke, det tager lidt for lang tid, så kan vi få korten her i starten. Så sletter man ligesom det, der er, og man kan også gøre det sådan omvendt. Så kan man også trykke her på den her lille opdel. Så hvis du nu gerne kun vil have fjernet det der, noget midt i det hele, så trykker du opdel. Sådan så den opdeler det, og du kan ligesom få forlænget det, du har i midten. Og du kan sætte videoer ind i midten, så længe den er opdelt. Så kan du vælge, hvis du synes, at din video er lidt kedelig uden musik, så kan du gå ind på temamusik her. Og så kan du vælge en, hvis vi nu bare vælger den her. Så tager du den ned. Så tager du den ned, så kan man høre. Så er der lyd på, og der er selvfølgelig mange at vælge imellem her. Man kan selvfølgelig lave mange flere ting, men det er jo bare det grundlæggende. Så hvis man vil lære noget lidt mere detaljeret, så er det bare om at prøve sig frem, for det er et rigtig lille program at lære.